I vores folkeskole har vi en kæmpe stor udfordring i forhold til det, der hedder rummelighed, og i forhold til energien, specielt på de ældste klassetrin. Ikke alle er lige motiverede, ikke alle er lige glade for at gå i skole på det tidspunkt. Det har vi behov for at samle op om, og det har vi behov for at gøre noget ved. Det kræver rigtig meget af lærerne, det kræver også noget af eleverne, det kræver noget af forældrene. Men det kræver en kæmpe indsats fra lærerne i forhold til den rummelighed, vi gerne vil, og det er rummeligt i meget bred forstand, når vi snakker vores skoler. Det er ikke kun dem, der har svært ved at gå i skole, det er også dem, der faktisk er enormt tændte på at gå i skole, men faktisk taber energien op i de ældste klassetrin. Så det kræver rigtig meget af vores lærere, og det skal vi give dem et råderum til at håndtere. Rummelighed er også et forhold til, hvordan eleverne skal håndtere deres hverdag, og det, de skal ud tilbage efter. Og det har noget at gøre med globalisering, det har noget at gøre med en kulturel forståelse for andre folkeslag, andre kulturer, andre sprog. Og det skal vi gøre dem rustet til i forhold til, at det er det, de skal ud i bagefter. Det er mindst lige så vigtigt i min optik, som den faglige viden, de skal rustes med. Og det skal vores lærer være klædt på til, og det må vi give dem ressourcerne til at få den viden, der skal ligge til grund for, at de kan klæde vores elever i de ældste, også i de ældste klasser, ordentligt på.